Hvad, skal du ikke se at klæde om? Vi kommer for sent. Jeg vil ikke mere. Hele København venter på dig. Søren, forstår du det ikke? Jeg forstår hvad? Jeg har været her i 2 timer, og du har talt uafbrudt om dig selv. Undskyld, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Fordi jeg har ikke haft nogen at dele det med jer. Jeg savnede sådan Marie. Fortæl mig som svær. Fandt du dig selv derop? Hva? Det er egentlig også en afskyelig tanke, ikke? At finde sig selv. Hvem fanden i hele hulhelvede har lyst til at finde sig selv? Stå ansigt til ansigt med det nøgne kadaver i alt sin ynglighed. Jeg vil aldrig svigte dig, Søren. Det ved jeg, Marie, det elsker jeg dig for. Jeg elsker dig. Elsker dig. Men kom nu. Der skete noget i Sverige. Kom nu i gang med at klæde om, altså. Vi kommer for sent. Min kærlighed til dig vil altid betyde, at jeg mister mig selv. Ja, men jeg er jo altså desværre dømt til at slæve rundt på mig selv. Hvad var det, du drømte om? Kærlighed. Og den fandt du ikke hos mig?